Okay, vi skal prøve at se lidt nærmere på erstatningsregler, og specielt skal vi se på det her udtryk for angrebsligningen, og se om vi kan indsætte nogle interessante værdier for x, så vi eventuelt kan finde en løsning for den. Den måde vi vil gå til det på, det er ved at anvende erstatningsregler i Mathematica, og så se hvilket udtryk der kommer ud. Forhåbentlig nærmer vi os så en eller anden løsning til angrebsligningen til sidst. Men i første omgang vil jeg lige vise, hvordan erstatningsregler virker. Erstatningsregler bliver ofte gemt i et eller andet navn, variabelnavn. Og så bliver de startet med en toer-klamme, og så siger man, at en eller anden variabel, i det her tilfælde x, skal erstattes med værdien af 1. Sådan der. Og det er så en liste, der indeholder en erstatningsregel. Og den kan vi så prøve at bruge på udtrykket heroppe. Og i Mathematica vil man så skrive det på den her måde. Vi har y, der skal være lige med ax i anden plus bx plus c. Og det er så hele vores udtryk. Hvis vi ville, kunne vi have gemt det i en variabel. Og så bruger vi den her størrelse. Det er anvend erstatningsregel. Og så til sidst, så skal vi skrive den erstatningsregel, vi vil bruge. Det her tegn, det tager og bruger erstatningsreglen, der står til højre for den. Altså, nu skriver jeg den lige direkte her. X sættes til at være 1. Den her erstatningsregel skal anvendes på hele udtrykket, der står til venstre for den. Og det vil så give os følgende resultat. Hvis vi ser på den her udtryk herover, så finder vi alle de steder, hvor der står x, og så erstatter vi det med et tal. Det vil sige y. Det er stadigvæk det samme som før. Lighedstegnet, eller dobbelt lighedstegnet, er stadigvæk det samme. A er det samme. X. Den matcher vores erstatningsregel, så der kommer til at stå 1. Jeg kan lige sætte en parentes omkring, så jeg ved, hvad der er, der sker i hvilken rækkefølge. I anden bliver beholdt. Plus b. Og så har vi igen x, der bliver erstattet af et tal. Og så har vi c. Og ja, så Mathematica vil typisk prøve at forsimple det her udtryk mest muligt, så alle ettallerne og ettaller i anden, de bliver regnet. Og så ender vi med et udtryk, der ser sådan her ud. Det skulle meget gerne være vores svar, når vi har x, der bliver sat til at være 1. Vi kunne have opnået det samme resultat. Nu prøver vi lige at se, hvordan Mathematica egentlig svarer på det her. Prøver lige at hive den ned, så vi kan se, hvad der står. Først så gemmer jeg det oprindelige udtryk, altså y lige ax i anden. I variablen iqn, der står herude. Sådan der. Og så laver jeg en erstatningsregel, der siger, at x skal erstattes med et ettal. Det bliver tastet ind sådan her. Og så mangler jeg egentlig bare at sætte de to ting sammen. Så nu siger jeg, at mit udtryk, eqn, skal udsættes for erstatningsreglen. Sådan her. Og så får jeg det resultat, jeg lige viste, hvordan man kom frem til før. Nu kan man selvfølgelig lave mere avancerede erstatningsregler, end det man har gjort her. Og noget af det, man kunne have lyst til, det var at undersøge, om løsningen til angrebsligningen faktisk også giver en løsning. Og vi kan lave en ny erstatningsregel, der siger, at x skal sættes til at have følgende værdi, som man måske genkender til at være løsningen, eller en af løsningerne på angrebsligningen. Der skal være et gangetegn imellem der.
Sådan der. Så har vi en ny erstatningsregel, som indeholder den løsning, man kender for angrebsligningen med minus b plus, og så kvadratroden af diskriminanten, og så over 2a. Vi kunne også sætte minus ind her, så ville det være en anden løsning. Det kan vi lige prøve bagefter. Og så kommer det til at se sådan her ud. Og det er vi muligvis ikke helt færdige med. Men vi kan lige se, hvordan tingene kommer til at se ud. Vi gemmer lige resultatet beregning i en variabel, og så prøver vi at køre expand på den. Og så kan vi så se, at resultatet er 0. Det erstatningsregel, det er, den tager, gør, det er, at den tager alle de steder, hvor den finder værdien x, og så erstatter med det her udtryk. Den prøver ikke på at forsimple udtrykket ved at finde ens termer og sætte dem sammen eller lægge ud med hinanden. Det er først, når jeg bruger expand på den, det gør det. Så det vi har vist nu, det er, at sætter vi x til at have den her værdi, så har jeg faktisk fundet en løsning på angrebsligningen. Vi kan selvfølgelig prøve at gøre præcis det samme, bare med et minus på den her plads, og så gentage beregningerne. Og så ender vi op med samme resultat som før. Det var en lille demonstration af, hvad man kan med erstatningsregler.